Du åbner, Mona. Hvorfor kan du ikke åbne? Ja, for jeg er i gang med at tage op på. Hallo? Hello, madam. I want to sell you this painting. It's self-homemade. Hvad er det, Mogens? Det ved jeg da ikke. Det er ikke mig, der står på døren. What is on the picture? It's in African nature. Ligner det ikke bare en cola-dose? Mogens. Jeg kan sgu heller ikke se det. What is on the picture? It's waterhole and an animal Ej, Mogens, jeg synes, at det er pænt. and some grass too and some trees over there. Jeg kan rigtig godt lide det, Mogens. Jeg kan altså stadig ikke se, hvad det skulle gøre gavn af. Men vi kan prøve at spørge, hvad han vil have. How much for this picture? For you, 400, madam. 400. Det er Danish. sat med mange penge, var. Nej, for sådan en flot billede. It's self-homemade, madam. Ja. Det tror jeg fandme ikke, vores private økonomi kan holde til. Hold op, Mogens, mand, det der snak. Vi har masser af penge. Så byder om derinde for fanden. Do you want have some tortenkaffe? Yes, thank you very much. Hvad så fremmed? Hvad er dit navn? What? Mogens, your navn. Jeg kunne ikke finde nogen tortenkaffe, så jeg har fundet noget black to hole punch. Ja, Det er fint. Bare det tror jeg også er godt. videre på noget. Madam, 400 is very cheap. Very, very cheap. Men, what's your name? My name is Eriksson. Det er sgu da navn på et mobilmærke. Det er svensk. Det er svensk, det er sikkert. 400 is very cheap and it goes for my study. And my shoes, they are very bad. What are you studying? I'm studying medicine. Han har en uddannelse til det hele. Medicin, det er sgu alligevel. Det er helt godt. Han har styr på tingene. Hvor studerer du henne? Where do you study? In the big city on KWA. Oh, Are you Swedish? Because your name is Eriksson. My grandfather was Swedish, but then he came to Africa. nå, så er det sgu da en her. Så er det okay. Så er det sgu da lidt skandinavisk. But 400 is very cheap, madam. Ja, vi tager det fandme. Ja, det er Det er et pænt billede. Do you want to see? Ja, det er... Den er knust. Ja, det er kunst. Det er... Ej, Mogens, det er simpelthen så godt, det her. 400 is very cheap, madam. Take a look at it and I will borrow your toilet. Yes. Where Er det is godt it? nok? Lige ud og til venstre. What, sir? Straight ahead and then to the venstre. All right. I will. Det er kunst. Det er rigtig kunst. Og hjemmelavet, jamen for at sige, hvad der. Det her, det går jo lige til muren på konen. Ja, alligevel god. Ja. Det skal ind i pejsestuen. Hvad fanden? Er det ikke et byt mærke? Det er fra Bilka! Hvad fanden? Han er jo en svindler. Jamen, så tror vi bare, at han kan komme her og få noget black to hold. Så sætter jeg os bare det her, kommer fra Bilka. Vi er fandme ordentlige mennesker her. That was very nice. Thank you, madam. Are you tweeting on us? This is from Bilka. You haven't made this out your own. What? We don't want to see you in our house again because this is something you have buy and not self-made. Madam, my study, my clothes. What should I do? I need money. We don't care. You are tweeting on us. In the old days, we would have hanged you. Please, I need money. No. You can take 10 crowns and then you can leave for our house and never see you again. Så det var skønt.
Billy, never see you again. Så var det aldrig blevet svindlet før. Ej, det er godt nok heller ikke. Du er også lige en miskud, så nu tager jeg lige en pakke. Så vi kan komme ud og spille noget golf. Hvad sagde du?